Turbinehus er et nybygget kontor i Indre By, og det har vi ikke set i rigtig mange år. Og et nyt kontorhus har den kæmpe store fordel, at der har vi alt, hvad udviklingen har åbnet op for. Det vil sige store åbne etageplaner, køl, ventilation, parkering endda. Samtidig med, at vi også er tæt på Kongens Nytorv, metrostation, Nørreport. Det vil sige, at vi har alt, hvad Indre By byder på. Samtidig så har vi også det, et nyt kontorhus skal kunne. De arkitektoniske parametre, som vi har arbejdet med, det har været udefra. Når man var i Adelgade, så skulle man opleve og genkende en kontekst, som vi allerede kender fra byen. Det vil sige en mursten, en underopdeling af facaderne, så man ikke kommer gående forbi de her store, lukkede, firkantede facader. Vi har skåret et koldt hul ned i midten, hvor vi så har glasfacader fra gulv til loft hele vejen ned. Samtidig med, at vi arbejder med nogle relativt små etagedybder på 10 og 12 meter, så har vi meget fine lysforhold.